Hej folkens. I dag vil jeg gerne lave en video omkring en meget vigtig information omkring Nürnberg-processen. Og jeg var lige inde og slå det op for at finde ud af, hvad det præcis var. Og det er ifølge Wikipedia, Nürnberg-processen var 3 retssager fra 1945 til 1949, som blev ført af de allierede mod tyske ledere efter 2. verdenskrig i Nürnberg i den amerikanske sektor af Tyskland. Og jeg vil gerne læse op fra noget vigtig info fra Robert Kötters bog, Den tilbageholdte viden om helbredelser, om Nürnberg-processen. Så den får I her. Overskriften er IG Farbe og Rockefeller, et tysk-amerikansk dødskartel. Ideen om racehygiejnen spredtes hurtigt, og i 1920 fandtes idéerne i 14 lande, og der er næppe tvivl om, at Rockefellers medicinske samarbejdspartner IG Farbe var med på idéerne. De blev i hvert fald hurtigt til en af nazismens grundtanker, formentlig introduceret af IG Farbe. IG Farbe var under 2. verdenskrig dybt involveret i de mest umenneskelige handlinger i nazisternes magtudøvelse. De var ansvarlige for, at nazisternes forbrydelser mod menneskeheden fik det grusomme omfang, de gjorde. IG Farbe stod som administrator for koncentrationslejrene Auschwitz, Bitterfeld, Hoses, Ludwigshafen, Buchenwald med flere. Til gengæld for deres ydelser blev de forsynet med slavearbejdere og menneskemateriale til deres medicinske eksperimenter. For eksempel havde lægemiddelvirksomheden Bayer, et selskab i IG Farbes gruppen, et opfattende samarbejde med lægerne i Auschwitz-lejren. Under Nürnberg-processen blev der fremlagt en belastende brevudveksling N1 7184 mellem koncentrationslejr kommandant Franz Ferdinand Höss og lægemiddelvirksomheden Bayer. Og nu skal I bare høre. Det er det, jeg gerne vil fortælle jer. Der nævnes her for de breve her. Vi ville være taknemmelige, om de kunne stille et antal kvinder til vores disposition, da vi har planlagt nogle eksperimenter med et nyt sårmiddel. Vi bekræfter modtagelsen af deres svar, men anser dog, at prisen på 200 mark per kvinde er for høj. Vi kan dårligt tilbyde mere end 170 mark. Vil dette kunne accepteres, er vi parat til at tage imod kvinderne. Vi har brug for ca. 150. Vi har modtaget sendingen på 150 kvinder, og selvom deres fysiske tilstand er meget dårlig, har vi besluttet at beholde dem. Eksperimentet er nu gennemført. Samtlige forsøgspersoner er døde. Hvad angår en ny opgave, vil vi snarest sætte os i forbindelse med dem. I Auschwitz havde IG Farbe sin egen koncentrationslejr for de arbejdere, som byggede deres nye produktionsanlæg til syntetisk gummi. Lejren opførtes også og ejes af IG Farbes, og den lignede enhver anden SS-styret koncentrationslejr med vagttårne og pigtråd. Flere af lederne i IG Farbe havde en høj rang inden for SS. Auschwitz-lejren stod for et kynisk forretningsmæssigt syn på liv. Menneskeliv var en råvare, som blev udnyttet af IG Farbe, og når de ikke længere kunne bruges til eksperimenter, slukkede man for livet ved hjælp af et andet IG Farbe-produkt, giftgassen Zyklon B. Dette kyniske syn på liv er stadig udbredt inden for medicinalindustrien, men i mangel på tilgængeligt menneskemateriale må de i dag nøjes med at begå deres grusomheder mod uskyldige dyr. Det var det, jeg lige vil forklare omkring sårmiddel. Deres eksperiment. Men prøv at gøre jeres egen undersøgelse om det her. Men det var lige fra Robert Kötter, Den tilbageholdte viden om helbredelser.